Hej, det er Søren fra freedive.dk. Nu vil jeg vise, hvordan du sætter sådan et fedt markat på din våddragt. Og det her, denne gang, sidste gang, der var det med neoprenlim. Denne gang, der har jeg fået fat i et markat, der har noget strygeklæb på bagsiden. Så vi ser, om det holder. Det ved jeg ikke, ellers om vi limer det med neoprenlim. Vi skal selvfølgelig bruge det her markat, eller den her broderet danbrugsslag. Så skal vi bruge en bomuldsklud. Så skal vi bruge noget tørrepapir. Et lille klods, der er, filet kanterne. Så skal vi bruge noget isopropylalkohol. Så skal vi bruge et strygejern. Og der har jeg fundet sådan min farmors gamle rejsestrygejern. Og det kører bare på fuld drøn, fordi den skal højst sandsynligt have rigtig meget varm. Og så selvfølgelig skal vi bruge vores våddragt. Vi starter som altid med at affedte området. Dragten er selvfølgelig tør, den har ligget ude i solen hele formiddagen. Så affedter vi lige området, hvor det skal sidde. Og jeg har besluttet mig for, at det skal sidde på den venstre skulder. På med noget isopropylalkohol. Noget tørpapir. Og tør. For lige at få fedtstoffer og olieting og så få det op i kluden. Man kan ikke se noget, men det er sikkert højst sandsynligt meget ren. Sådan der, så lader vi den lige ligge i solen og tørre. Og imens den tørrer, så kan vi få sat vores lille træklods ind bagved. Den skal ind i ærmet og sidde der, hvor under, der hvor vi skal stryge. Der skal den sidde sådan, så at vi har et fast underlag, så det ikke kommer til at blive krøllet og vrinket. Sådan, man skal ikke strække dragten for meget, fordi så bliver det strukket. Jeg har besluttet mig for, at den skal sidde lige over det der fine mærke, der sidder der med, ja, det er en femstjernet våddragt selvfølgelig. Sådan der. Det er faktisk en meget god placering lige der. Den skal selvfølgelig sidde lidt på skrå, fordi sådan der. Det er der, den skal sidde. Lige derinde bagved. Sådan der. Nu kan vi tage vores papirsklud og lige læg på her. Den er selvfølgelig lidt fugtig af isopropylalkohol. Så lægger vi den lige på her. Og så spryger vi lige det sidste op i den. Sådan der. Så trækker den simpelthen det sidste fedt og olie op i kluden. Sådan der. Den er blevet lidt beskidt af det. Det kan også være lidt farvestof for dragten. Det er fint nok. Men nu er dragten så næsten tør. Nu lader vi den lige ligge og tørre i solen. Nu har den ligget lidt og blevet tørret godt igennem. Så sørger jeg selvfølgelig for, at træbrættet ligger under der, hvor jeg gerne vil have den til at sidde. Så tager jeg mit mærke, som er, der er sådan ligesom en hvid hinde på bagsiden, det er limen. Den sætter jeg sådan her ovenpå. Lægger den bare direkte ovenpå. Sådan der. Og så tilpasser den, og så sørger for selvfølgelig, at det bræt eller skærbræt, eller hvad det er, jeg har indenunder, at det dækker hele vejen under, sådan så når jeg begynder at presse med strygejernet, at så rent faktisk, så er der flat nedenunder. Så tager jeg mit hvide bomuldsklud her, lægger den henover, og jeg er sikker på, at den ligger, jeg placerer den fingeren ind, sådan der, holder fast med fingeren, og sørger for, at den ligger henover der. Og så tager jeg mit strygejern, som er varmet op til max, og så går jeg ellers i gang med at presse, og så trykker jeg. Jeg tænker måske godt, at jeg kan trykke i 30 sekunder. Det er vigtigt, at man bare trykker ned af, at man ikke begynder at vride, fordi så er der risiko for, at man vrider stofmærket nedenunder. Og der, man må gerne trykke til. Det sker der altså ikke noget med. Hvis man ikke har sådan en bomuldsklud, det er faktisk det ideelle, hvis man bruger et stykke bagpapir. Men det havde jeg ikke lige hjemme, så nu bliver den bomuldsklud, det er også fint. Så tror jeg, vi er ved at være der. Sådan, så fjerner jeg den her stofklud. Wood. Så får vi se. Ej, se. Den hænger sgu da fast. Far. Der er lidt ud i hjørnerne, som godt kan blive lidt bedre. Nu lader vi den lige sidde lige et øjeblik og tørre. Det lille strygejern, jeg har her, det dækker ikke helt patchen. Så nu tager jeg lige og lægger over igen. Nu sidder den faktisk fast i dragten, og så tager jeg lige den anden vej her.
Sådan der, og så trykker. Sådan der. Ja. Så kan det være en god idé lige at holde den i den façon. Så det ligesom er kølet ned igen. Så lige hånden ind på indersiden, ser en gang. Det hjørne der, det sidder ikke helt ned. Ellers så ser det sgu meget pænt ud. Det er sgu blevet meget pænt. Så tager vi lige og giver den en tur op på hjørnet her. I den anden ende. Og så igen for den der træplade, den ligger ind under, ikke også? Sådan der. Så får den lige en tur med stolhjernen der også. Bum. Tryk. Sådan. Så ser vi, hvad der sker. Bare lad det være, tror jeg. Hvor kæft, det er skide godt, mand. Bum. Og så kan jeg tage min træplade ud igen, som har gjort det godt. Og så lige prøve at mærke efter. Det sidder altså bare fint. Så det vil sige, indtil videre, så ser det ud, som om det godt kan holde med det her smeltelim. Men vi får se, når først vi kommer ud og får dykket med den. Om det er lige så fleksibelt, eller om det bliver stift, og den så falder af. Hvis du kunne lide den her video, så tryk på abonner og på klokken, så du får notifikationer, hver gang der kommer noget nyt fra freedive.dk. Ha' en fed dykkerdag. Hej!